Jeg har muligvis engang sagt, at folk med Philips Hue-lys, de har for meget tid og for lidt lys. Og jeg har måske ret, fordi jeg har sat det ned med meget tid, og jeg har fandme ikke meget lys. Fordi i dag skal vi sætte Hue op, og det bliver mega nice. Velkommen til en dag på landet. Velkommen til soveværelset, der er pisse mørkt. Og det er lige præcis det, der er problemet. De her lamper her, de cutter det ikke. De flimrer, de er irriterende, det er dårligt lys. Vi skal have noget lækkert lys. Prøv lige at se her, er der Philips Starter Kit. 2 meter, og så 1 meters extensions derudaf. Philips Hue koster kassen, det her sæt det koster cirka 1000 kroner, og der er i alt 4 meter LED-lys, som du kan styre med en app. Super lækkert, og det er Hue-appen, og det connecter med alt, hvad du har, og vi har internet lige her, så det bliver ikke noget problem. Dem skal vi op og sidde heroppe langs plankevæggen, så der kommer til at være sådan noget hyggeligt lys ned ad væggen, og så kan vi altid programmere det på alle mulige sindssyge måder med en sensor, der sidder herovre. Det har vi ikke købt endnu. Man kan jo altid sætte sensor på, jeg er ikke sponsoreret af Philips Hue overhovedet. I wish. Jeg vil ønske, jeg var. Det er jeg ikke. Nogen jeg til gengæld er sponsoreret af. Det er BenQ, og de har lige sendt mig deres nye EX3203R Curved Gaming Monitor. Vi snakker 144 Hz, vi snakker Curved, vi snakker 2K, vi snakker USB Type C, vi snakker HDR, High Dynamic Range, det vil sige det sorte bliver mørkere, og det lys bliver lysere, og så er der selvfølgelig også Eye Care, sådan så dine øjne ikke bliver udsat for alt det her forfærdelige blå lys, som gør, at du bliver træt i øjnene. Så det er super lækkert. Men det er ikke alt, der skal ske i dag. Der er også noget andet, der skal ske. Fordi som I nok ved, så er det vinter. Eller det ligner ikke vinter lige nu. Det ligner faktisk mere sommer, hvilket irriterer mig lidt. Men jeg har jo ikke kørt min motorcykel lige nuagtigt siden jeg fik den faktisk. Den har stået hen i gangen, hvor den står ret godt. Den står med gulvvarme. Den er blevet pustet lidt omkring. Jeg har skilt den ad i atomer og samlet den igen. Og jeg er stadig i gang med det at skilte den her. Det her det er bundkåben i den her side herover. I kan se det. Mangler en kåbe hernede. Og grunden til at sådan set at pille den af, det er fordi jeg gerne vil ind lige at rense den. Fordi at det ligger lige op ad udstødningsrørene. Og når man kører sådan vinter eller sommer der, så kommer der rigtig meget lort op og ligger i de kåber nede i bunden. Og det kan man godt riste, og det lugter lidt, når man så starter motorcyklen, fordi så brænder udstødningen ligesom af. Og det er bare sten og mudder og splat og sådan noget. Så det her er renset af. Og sådan her ser kåben på bagsiden. Hernede, det er hernede, hvor baglåset sidder. Så sidder de her, drejer rundt. Så skovler der en masse lort op på her, som I kan se, der har været mega beskidt. Det skal renses med noget syrehalløj, så fandt jeg ud af den her. Det her varmeskjold sidder ikke rigtig fast mere, så det skal vi selvfølgelig også have limet på igen. Og så det her skjold, det sidder fast, men det sidder ikke skide godt fast. Det skal vi også lige have fikset. Men det her skjold her, sidder faktisk kun fast lige her. Det skal vi lige have støvsuget og renset, så vi kan få det limet på igen, så at kåben er intakt og lækkers. Og så er der selvfølgelig også det her sæt, som vi til min gamingkanal, det unboxer jeg på min gamingkanal. Så der er endnu mere spons her også. Der er spons af vejen. Hashtag reklame. Den her video indeholder reklame i bunkevis. Godt, så skal vi have smurt noget lim over det her, så skal vi have spændt den pude fast, der skal sidde der. Og ligesom beskytte motorcyklens, jeg ved ikke engang, hvad fanden det er, den beskytter, men jeg tror det er for at forhindre vibrationer og larm og den slags. Og raslen også. Så den skal limes på her, og der bruger vi bare noget universallim. Den kommer til at sidde i pres alligevel i døgn eller sådan noget per sted, jeg limer. Så hvis vi skal finde ud af et godt sted, vi skal også lige have en klods af en art. Det her, det må være en skidegod, og det er en pissegod klods det der. Så kan vi lime den fast hele vejen ned i bunden der, måske helt derovre fra. Det tror jeg, vi gør. Godt. Godt. Så er det på med noget lim, og der skal man ikke være nær i, og det er altså heller ikke, kan jeg se her. Så skal vi have det sådan cirka i det her område, tror jeg, vi limer til at starte med. Det passer nok meget godt. Jeg får det lidt her. Bum bum. Sådan der. Så skal det lige sidde lidt, og det er faktisk for at det lige kan nå at skille sig af med noget af det opløsningsmiddel, der er i. Sådan så at det limer hurtigere, og så det endelig går i gang. Så vi skal lige lade det sidde i 2 minutter, lige at sovse lidt. Og så er det at sidde der, så putter vi puden på, så putter vi pres på, og så lader vi det sidde døgnet over. Simpelthen helt døgn. Så nu har limen siddet lidt, og så er det på tide at sætte puden her på. Sikkert at den sidder den rigtige vej. Det vil sige sådan der, så sætter vi pres på den del, vi som har limet, og for ikke at beskadige lakken på den anden side, så lægger vi den med en pude. Så presser den på puden og ikke direkte på lakken, hvilket er super lækkert. Og så skal det bare have lov til at ligge og tørre lige så fint. Bingo! Lækkert. Der er måske nogen, der tænker, Gex, hvad skal du bruge en lysskærm til? Du har jo allerede, du ved, alle skærme i hele verden. Det der er problemet, det er, at jeg bliver rigtig meget mobbet på min stream, når jeg sidder og streamer på gamingkanalen med, at jeg har sorte kanter i toppen og bunden, fordi jeg sidder på sådan en ultra wide. Så jeg spurgte BenQ, om ikke de kunne tænke sig at hjælpe stream og hjælpe mig og hjælpe min fremtidige YouTube-karriere og simpelthen skaffe mig en skærm.
der er 16:9 format og ikke dobbelt 4:3 format, som den anden var. Og den anden var super lækker at bruge, det er ikke det. Det er bare, det giver sorte kanter, og det er rigtig svært at komme udenom. Så de har simpelthen sendt mig den her, og de har også sendt mig en anden. De har også sendt mig en 4K-skærm, som har, den har godt nok kun 60 Hz, og den kan vi også kigge på et tidspunkt. Nu er det bare lige den her, vi skal til at sætte op inden længe inde i kontoret, og så kan vi simpelthen nyde det dejlige 16:9 format. Men det her, det er en lækker skærm. BenQ går meget op i miljøvenlighed, det vil sige, de laver skærm uden kviksølv, displays og den slags. Så de er med på den bølge. De behøver ikke være det, men det er det. Det synes jeg er mega nice. Det kan beskrivelsen. Skide godt. Imens det her over det tørre, så har jeg lige renset hernede. Først så bruger jeg noget, der hedder Blackpool. Det er sådan noget rustløst, noget fra Biltema af. Og derefter så bruger jeg vinduesrens. Og det første grund til, det er fordi jeg ikke har noget ordentligt til at rense med. Så først så bruger jeg det her til at løsne alt det skidt og møg. Og så bruger jeg vinduesrens til at fjerne den hinde, som det her efterlader. Så det er sådan lidt, du ved, altså, de virker skide godt begge to. Men nu er det i hvert fald rent. Og så skal vi have sat noget varmereflekterende tape på, fordi udstødningen den går ned lige her. Så derfor så, der sad et gammelt stykke her. Det er selvfølgelig mørnet med tiden, og ikke en skid der mere. Men jeg har sådan en ny rulle her, som jeg købte på Amazon. Super billigt, koster måske en 20 eller sådan noget. Og det er varmereflekterende aluminiumstape. Super lækkert at bruge på sådan nogle skjolde. Jeg brugte også på RTV'en, da jeg satte ny udstødning på. Godt! Så fik vi et stykke tape på det, og det ser jo sådan set fint nok ud. Det dækker for varme, der er sådan primært lige ved ramme for udstødningen af. Og det sad der også i forvejen på samme måde. Og nu sidder der et nyt stykke, og det er simpelthen rart. Så de her skjolde, ved jeg også, at ligesom bundskørterne, de er rene, og de er i orden, og der ikke sidder noget isolering, der flapper rundt, og der sidder ikke noget gammel varmetape, som ikke virker mere, og sådan ting begynder at smelte og bøje og sådan noget. Hvad laver du? Jeg går meget op i detaljer. Jeg vil gerne have skjoldet så pænt som muligt. Prøv at se, hvor rent det er blevet, mand. Det var helt smurt ind i sådan noget kædefedt, fordi at jeg første gang, da jeg lige fik den, der puttede alt for meget kædesmør på, så det endte bare ud over alle skjoldene nede under. Det var sådan lidt ked af. Så nu har jeg pillet alle skjoldene af, renset dem, erstattet tapen, fikset de der pads der, så de sovner fast. Du skal ikke æde min bil. Det kan svine. Det er motorolie, mand. Du har prøvet at se. Nej, du må ikke æde det der stanniol, mand. Ja. Det er svært, når man er vant til at kunne køre på motorcykler, og så lige pludselig ikke kunne. Især når man lige har købt den. Jeg har fået sat de nederste kåber på igen. Jeg har haft dem af, fordi at herinde under, jeg ved ikke om I kan se det, men hernede, lige foran baghjulet, der samler sig altid en masse lort. Og det har jeg haft af. Jeg har renset det, sat ny tape på, fordi udstødningen går lige hen bagved. Jeg ved ikke, om I kan se den går op der. Det har jeg fået renset. Sat ny tape på. Jeg har haft limet en masse puder, der sidder hen under. Selvfølgelig også det samme på den anden side, der har vi også haft kåben af. Især herovre, hvor at kæden går ind. Lige her, hvor kæden den går ind, der sidder et hjul henne bagved. Der bliver det rigtig, rigtig beskidt. Jeg ønsker at det her cover af og rense det også. Problemet med det her cover er som sagt, at der sidder sådan en gearvælger i vejen, for man kan få det ud. Og det er lidt noget lort, jeg skulle til at pille af. Men det vil jeg rigtig gerne have også, og rense det inde bagud. For jeg har faktisk renset alt andet bagud. Og foran har jeg også. Jeg har haft de her af også. Jeg har haft stort set alle skørterne af. Forskærmen er stadig til at køre den, lige at blive lavet sort igen. Der var nogle hakker i, det skulle de fikses, den er blevet pillet af. Ja, så er det jo også bare at sidde og stirre på den, indtil det bliver sommer igen. Det er første gang nogensinde, at jeg ikke gider have vinteren. Jeg bare gerne vil have sommer igen. Det er simpelthen, så jeg kan køre motorcykel, og så jeg bare kan blæse tankerne af helvedes til ud på vejene. Selvfølgelig under hastighedsbegrænsningen, selvfølgelig. Det her, det er jo startsættet til vores Flip Shoe, og det kan man få i øjeblikket til en pris, der står lige her. Vi købte det nede i Bauhaus, og det er ikke sponsoreret af en skid. Og lad os prøve at åbne den og se, hvad det gemmer på. Først så er der selvfølgelig en brugsmanual. Den behøver vi ikke så meget af. Så er der startkittet, der er et engelsk stik, så er der et dansk stik, og så er der en dejlig omformer klods, så man skal putte den bag. Og så har vi selvfølgelig også selve styreboksen, som sidder her. Og den skal man have siddende lige oppe af LED'en, så er vi nok nødt til at sætte den op i loftet, eller et eller andet sted i nærheden af, for der er ikke skide langt at give med her. Der er jo ønsket, de som havde samlet det hele i en boks, og så bare lavet en lang ledning op til LED'en, og så gik ud, hvor fanden den skulle hen. Men sådan er det. Det er sådan, det er lavet. Der er cirka 2 meter her, og det er rigtig, rigtig høj kvalitets LED-striber det her. Du kan se, der sidder 3 forskellige dioder inde i. Der sidder en RGB, og så sidder der 2 LED'er med forskellige nuancer. Der sidder en gullig en, og der sidder en hvid en. Og så i midten sidder der så en RGB, der kan lyse alle de andre forskellige farver. Så det er sådan, de ligesom opnår det der kæmpe store color difference, som vi nu kan. 2,5 meter ledning, eller 2 meter ledning, og det går simpelthen fra klodsen og direkte op i styreboksen. Så det er hvad der følger med. Der følger ikke rigtig andet med. Der følger ikke nogen forlænger-kit eller en skid med. Så det er sådan, det ser ud. Så har vi jo udvideren, og med den, der følger der en udvider.
That's it. Der følger 1 meter LED strip, samme system som før. Og så følger der sådan lidt en her, man lige kan slive i, og så åbner den så, og så er det simpelthen bare. Det her det er ikke, bare roligt, det her det er ikke en forlænger. Jeg er faktisk lidt usikker på, hvad fanden det egentlig er. Jeg tror det, hvis man gerne vil knække den, så kan man gøre det. Men i virkeligheden, så er det slet ikke meningen, at man skal bruge den her. Det her det er kun, hvis du skal have dem rundt i et hjørne, så kan du lige, knække den sådan der. Men det skal vi ikke. Vi skal bare til at se lige ud. Hvis I kigger rigtig grundigt her, så sidder der faktisk allerede små ben i, som er lige til at stikke ind i røven af den lange her. Passer nøjagtigt ind i der, og så får den nøjagtigt samme farve, pludselig sidder helt op ad hinanden. Jeg har også købt nogle supplies. Jeg har købt en ny stikdåse, som vi selv skal sætte sammen. Jeg har købt noget ledning. Så har jeg købt et hundstik og 2 handstik. Og handstikken her, de er faktisk ret smart, fordi det er sådan nogle, der går nedad. Fordi vi har jo et stik siddende her nede bag. Og når vi skubber kommoden opad, så kan man godt risikere at knække bøje eller ødelægge ledningen, så der går ild i den. Så derfor så går der et stik, så har jeg lavet et stik, hvor det går ud siden. Og der kan man simpelthen købe nogle professionelt, hvor det går ud siden, som er lidt bedre at bruge end den der hjemmelavede løsning der. Så det er hvad vi har. Og inden vi begynder at sætte hue på og sådan noget, så er det ret vigtigt lige at rense indersiden af den her. Fordi nu har vi jo malet den, og vi har slebet på dem og alt muligt. Og hvis vi prøver at sætte hue herinde, så kan vi godt risikere, at det ikke klister særlig godt. Grund af, at der sidder en masse støv og sådan noget. Så det renser man lige. Det er sådan her, den skal sidde. Og den skal selvfølgelig gå ind til midten af rummet. Jeg mener faktisk, at midten af rummet er her. Så det vi skal, er, at vi skal den helt ud til væggen, og så skal jeg lige op markere, hvor midten er her. Det er i hvert fald, at vi skal have boksen heroppe af. Eller den her planke af, og så skal vi have ledningen til huen kørt hele vejen ned til bunden hernede, hvor du så kommer ud, og så sætter vi et stik over til stikkontakten, der er herovre. Man kan sige, at det gode ved hue-ledningen er, at den er utrolig tynd, så den kan faktisk godt komme igennem mellemrummet, hvis man havde behov for det. Så skal vi have huen ned under der, og der har vi jo den her hue-ledning. Får jeg ikke noget ud hernede? Altså, hvor meget? Overgiv dig! Yes, mand! Godt, så her kommer hue-kassen til at sidde, og den kan jeg ikke pille af. Den så bare ned. Hvis jeg kan få den hele vejen ned, det vil være så lækkert. Det kunne... Man. Så skal vi have... Ja, det ved jeg sgu ikke. Den skal faktisk ikke engang gå ud der. Den skal jo egentlig gå ud helt herop. Der er stadig nok. Fuck, hvor er det vigtigt, mand. Hvor er det vigtigt. Fuck, det kunne være lækkert at få den til at sidde indunder. Så man slet ikke kan se den, og så kommer huen til at gå. Og bare derud ned. Det kunne være så sweet. Sådan der. Ja, og så den ledning, der skal være sikker på, ikke rører ud af boksen, fordi så skal jeg ind bagved igen. Det gider jeg ikke. Så. Prøv lige at se, hvor det passer, mand. Prøv lige at danse til det der, Remi, din svin, du. Du skal ikke begynde at bruge det. Okay, nu bliver det lidt cramped, det her lille hjørne. Så. Så. Jeg tror, det var bygget til den her væg, mand. Og så er der ikke en boksen heroppe, den er gemt væk. Jeg ved så ikke, om den er gemt væk, så den ikke kan kommunikere med Hue Bridge. Det skal vi lige tjekke, inden vi begynder at sætte mere på. Så nu tager jeg lige og sætter strøm til, og så tester vi lige, om den virker. Så langt, så godt. Så skal vi bare se, om den vil kommunikere med bridgen. Det jeg gjorde. Jeg var lidt smart her, fordi inden jeg satte det her op, så har jeg faktisk allerede connectet det med bridge. Og tjekke, at det virkede. Du må aldrig sætte noget op, uden at tjekke, at det virker, fordi så skal du risikere at pille helt ned igen og tage ned og bytte det og sådan noget. Så jeg allerede dengang, det lå i parken, jeg lige havde købt det, der var inden jeg tjekke, om det virkede. Jeg connectede det op til min phone, min S9 Plus fra Samsung. Spons, #spons. Nu skal vi så bare se, om bridgen faktisk kan nå den her ned, og det håber lidt, den kan. Kommer det spændende øjeblik. Hue. Så der har vi den, der hedder soveværelse, og nu prøver jeg at ændre den. Den ændrer. Fuck, hvor sweet, prøv at se. Det virker, mand. Hvor er det fedt. Vi kan også gå all in Ebola farver her. Og skrue fuld op for brightness, mand. Sådan der. Så er der en disco, mand. Holy shit, det kommer til at lyse meget. Så er der 3 huller. Så lad os gå ind og montere den derinde. Shit! Nej, der røg noget rundt. Nej, der røg noget kommoden. Nej. 5. Hvor langt den røg, den lille lort, mand. Fuck. Godt. Så skal vi bare lige tage en tommelstok, måle det sidste stykke, og så sætte listen op der også. Hvor er det godt, mand. Så skal vi bare nogle skruer i, og så skal det bare på side, og så skal det bare være lækkert. Så. Hold kæft, mand. Fedt, mand. Sådan. Oh my god. Jeg skal bare lige have fjernet de fedtfingre lige der, som jeg satte det gang, jeg lavede væggen. Nu er det værste overstået.
Eller, jeg har stadig en masse strøm, jeg skal have lavet hernede bagved. Som ikke elektrikeren laver, men jeg laver lige den her gang. Fordi det er ikke ulovligt, så hvis folk har skrevet i kommentarerne. Jeg skal trykke noget fiber. Det er jo ikke engang særlig svært, altså I kan jo også lave sådan noget her hjemme hos jer. Hvis I har et værelse, der rum, der er sådan lidt stenerne, så kan I jo hurtigt gøre det mega fedt. Med, altså bare Hue alene gør det jo allerede kanon fedt. Jeg tror sgu egentlig lige at tænde den, fordi så hvis den hopper ud et eller andet sted, mens jeg gør det, så kan jeg se det, så jeg tror lige vi går ind og tænder Hue'en her. Lige at spolere glæden for os selv. Det er simpelthen bare fordi jeg gider ikke risikere, at når jeg sætter det op, eller så lige pludselig popper ud eller andet, vil være lidt ked af det. Jeg vil blive lidt ked af det. Så jeg skal jo lige sætte udvidningsmodulet på, hvor det er hen, det var der. Lækkert, skal også lidt længere herover af. Og I kan stadig se noget, kan I ikke? Det ved jeg ikke, kan I det? Det kan I godt. Sådan der. Så, langsomt godt. Så skal vi til at have den nye sektion på os. Den næste her. Den har ikke engang været åbnet. Holy shit. Skal jeg lige se her, fordi det kan godt være, at jeg bliver nødt til at klippe den, og jeg ved ikke, om der er et sted, man kan klippe den her. Det sidste sted, man kan klippe den, det er kraftedeme her. Det er ikke så godt, fordi den kommer til at gå en lille smule for langt. Så skal jeg pille den her af, og så køre den ned bagved der, men det bliver også bare grimt. Okay, her er det bræt, der skal sidde i hjørnet. Som I kan se, så har jeg skåret det lille hak i, men det jeg faktisk også har gjort, da jeg har skåret skråt ned, og så har jeg lavet en lille dybere plads her om bagved. Men I kan se, det ikke er i fokus, er det det? Sådan der, og det vil simpelthen sige, at Hue ligesom kan knibe sig ind der. Så nu prøver vi lige at sætte det op. Marman! Hvor er det vigtigt, mand. Fuck, hvor er det gelente, det der, mand. Det skider jeg på, det passer jo lige. Sådan her, mand. Vi er færdige. Fuck, hvor er det godt. Og kæft, hvor ser det sweet ud, mand. Du ligger lige der og ser rigtig, rigtig sød. Lille Nemo. Lille Nemo, du er fast, du er fast. Da, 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 da. En sød lille dog, en smuk dog. Jeg ved godt, det er spændende, hvad far laver hernede. Bare været sammen med nye stikdåser, ikke? Som vi skal bruge til vores Philips Hue. Og nu har jeg faktisk fundet ud af, at jeg kan sætte den op på her. Lidt. Ja, så sidder den der med nu. Så, der er lidt cool endnu, fordi lyset er tændt. Men sådan ser det ud. Der går et stik fra stikkontakten derovre, så går der et stik derfra derovre. Jeg tænkte, det var bedst at lave det på en ordentlig måde, også sådan, så man kan bruge det igen. Så man ikke bare laver sådan nogle hackede ledninger, hvor den går ind her eller andet sted, og så ser det åndssvært ud. Så det er simpelthen sådan, det kommer til at se ud, og nu sætter vi regionen foran, og så kan man ikke se det mere, og så er det gone. Vægur, Majs briller, barn. Så kan vi også gå all in color her, er I klar? Og så skal vi selvfølgelig skrue op for brightness. Yes! Så lavede man også powerlys, mand. Shit. Det er fucking lækkert, mand. Og så når man skal sove, så kan du for eksempel sætte den til sådan noget varmt lys, og så skrue helt ned for den, så det er kun lige lyser op. Det er fandme chill i den. Det jeg gerne vil have. Det er også alle de der presets, der er for Savannah, Sunset, Arctic, Aura, Relax, så er der Concentrate, så er der Bright, så er der Nightlight, så er der Tropical Twilight, så er der Spring Blossom, så er der Read, og så er der Energize, og så er der Dimmed. Fuck, det chill, så må jeg skrue op og ned, ikke? Jeg håber, I nød den her episode en dag blandt. Jeg har nu fået sat lyset op til at virke med den Hue-fjernbetjening, jeg også har. Fordi Hue-fjernbetjeningen, den kan du programmere nøjagtigt, som du har lyst. Med en masse indstillinger i allerede. For eksempel nu kan jeg gå ind og ikke rigtig gøre noget. Men jeg kan trykke her, og så skifter det farve. Come on, man! Ja, der var den. Sådan, okay. Kan jeg så skrue op nu? Ja, jeg kan. Prøv at se det her. Vi har fuld kontrol. Jeg tror bare, det er fordi, at Hue-bridgen, den kan ikke rigtig fange den her. Sådan der. Det skal bare over med døren, så kan den godt. Se. Ja, og så skifter vi til nat. Bum, så slukker den næsten. Men det er super lækkert at have en fjernbetjening. Chill Sit Hue
Du skal bare have den stukket ud med døren herovre, for ellers så kan den sgu ikke nå den derude. Der kan man altid gå ind og rykke bridgen, således at den sidder en lille smule tættere på. Jeg kan bare rykke den ud i gang, så slipper jeg for det problem, fordi de har sindssygt lang reach, de her. Det er helt vildt. Det er lige nu, der er over 10 meter ind til Hue-boksen, og der går 4 væg på tværs af den. Så det er ret imponerende, så jeg er ikke sponsoreret af Philips Hue. Jeg vil super gerne være sponsoreret af Philips Hue. Jeg vil sælge min sjæl for Philips Hue. Og en motorcykelsponsor. Så hvis der sidder nogen derude med enten Hue eller motorcykler, så sig til, fordi jeg er klar på det hele. Helt lort, jeg sælger min sjæl. Jeg håber, I har nyt videoen. Jeg håber, I elsker den. Og så må I have en fuldstændig fantastisk dag. Der er ikke mere at gøre i motorcyklen lige nu. Hue'et er færdig, og hvis Hue sidder derude, værsgo og skriv. Så er jeg velkommen. Jeg er glad, jeg bliver glad, det gør. I må have det fantastisk. Mit navn er Gex, og jeg elsker jer. Vi ses.